Moller, Christoffer, det er blevet tid til det igen. Ja. I dag, der skal vi kigge på ting i kæmpe versioner. Ligesom sidste gang, der har jeg været ude at købe 10 ting i kæmpe versioner. Og jeg har måske overdrevet en lille smule i dag. Og jeg vil gerne lige sige på forhånd, at jeg tror stort set, jeg har været alle de ting igennem, man kan få i kæmpe versioner. Men hvis I kunne tænke jer en mere, så smid den her video et like, fordi så skal jeg nok se, om jeg kan finde nok ting til at lave nummer 3. Og lad os så komme i gang. Nu henter du en ting, Gulle, som vi kan kigge på. Jeg henter den første ting. Sidste gang, vi lavede det her, der var der én ting, som I begge to brokkede jer lidt over. Kan I huske, hvad det var? Der er sikkert mange små slikkepinde i den. Ej! Der er ikke nok at spise. Den anden ting. Jeg kan ikke huske det. Det kan jeg da ikke. Der var noget med en slikkepind, som ikke var stor nok. Så i dag, der har vi en kæmpe slikkepind. Men den rigtige, den der så? Ja, det her, det er én kæmpe slikkepind. På mærken. Hold da kæft. Det der, det er en 800 gram slikkepind. Hvem er jeg, vil have lov til at sidde og slikke på den? Det er vel Moller. Ja, det er fandme noget af en slikkepegn. Er den lidt mere tilfredsstillende end den sidste? Ja. Den er faktisk ret fed. Nå, videre til nummer 2 ting, som er hvad, Gulleborg? Den finder jeg til jer. Men lige inden vi gør det, jeg synes lige, vi skal forkæles lidt. Med en kakaomælk. Jeg henter den næste ting. Er der nogen af jer, der er god til tennis? Nej. Ja. Tror I, det ville være nemmere, hvis man havde en stor tennisbold? Oj. Åh, nej! Nej! Jeg må indrømme, det er fandme en kedelig produkt. Det er sådan set bare okay. En af de der billige fodbolde. Ja, egentlig. Au for helvede! Han væltede sin kult. Jeg finder ting nummer 3. Jeg vil nok godt lige sige, at jeg ved ikke helt, hvad jeg tænkte på, da jeg købte det her. Fordi i bund og grund, så er det en voldkedelig ting. Lad mig præsentere jer for kæmpe papirsklips. Det var det. Men altså, i forhold til en normal papirsklip, så er de altså ret store. De her papirsklips, de er 15 cm lange. Må jeg beholde en? Ja. Det gør jeg så. Må jeg godt bøje en af dem? For at se, hvordan. Nej, ikke med kul igen! Hvorfor hver eneste gang, mand? Jeg er kaptajn Klo. Så er de egentlig bare mega nederen, eller er de faktisk fede nok? Ej, det var virkelig en dårlig ting. Altså, de er jo egentlig fede nok, så hvis man har noget at bruge dem til. Ja, her må nok også alle sige, jeg synes også, det er noget skrald. Det siger du kun, fordi vi andre siger det. Det er da kun Moller, der har sagt det. Jeg har også sagt det. Du har sagt, de er fede nok til at have liggende. Ja, men jeg nu synes, siger I to noget andet, så bliver jeg nødt til at følge med. Christoffer, du må godt have din egen holdning. Nej! Lad os komme videre til næste ting. Det her, det var ude med dem skrald. Jeg finder ting nummer 4. Har I nogensinde hørt om spillet Jenga? Ja. Ja, aka Klodsmajor. Ja, lidt ligesom Klodsmajor. Lad mig præsentere kæmpe Jenga. Fedt mand, der kommer en sej hat med. Så det her, det er kæmpe Jenga. Nå, Molle han tabte, så hvad er straffen? Det er, at vi skal sluge dem alle sammen. Så alt i alt, så er det et skraldespil, men det er fedt, det er stort. Ja. Yeah. Okay, lad os pakke det her væk igen. Så det var kæmpe Jenga. Kunne I lide den? Jeg synes, den var meget god. Jeg synes faktisk også, den var ret fed. Og fint nok. Ja, det var ikke lige noget for mig, der. Og så er vi kommet til ting nummer 5. Har I nogensinde været træt af i skolen, at jeres blyant er blevet nedslidt helt hurtigt? Ja. Ja? Lad mig præsentere kæmpe blyanten. Sådan en har jeg engang haft. Du vil sige, sådan en har haft sådan en? Sådan en havde jeg i børnehaven. Ej, og den virker det hele. Det gør den. Hvad gør du, når du skal have den spidset? Skal du så sidde og snitte den, eller hvad? Der har jeg et problem. Jeg tror faktisk, du skal sidde og snitte med en kniv. Jeg kan lige tegne noget fra Dragon Ball. Jeg er ikke så god til at tegne fingre. Ja, altså herop, der ser det jo egentlig fint nok ud. Så kommer man lidt længere ned. Bare sådan en tændstik ender. Er den god at tegne med? Nej, den er for tung. Prøv lige at teste, om viskelæret virker. Ja, det gør det da. Egentlig fint nok. Bedre end klipsene, vil jeg sige. Den er sjov nok at have med i skole, sikkert. Ja, sådan. Åh, prøv at fælge, jeg skal tænke stort. Kom ind. Ja, hør, vi har en stor opgave i dag. Allerede da jeg så den her, synes jeg faktisk, den er ret fed.
Den er egentlig meget fin. Lad os komme frem til næste ting. Er I lækker sultne? Ja! Her, der er der en 2 kilos vingummi. Nøj! Hvad? Hvad? Nøj! Hvor er du sindssyg, mand. 5 pund. Hvor meget er det i kilo? Det er 2 kilo. Er det 2 kilo? Nøj, den smager syg. Smager godt. Den er med cherry. Så vidt jeg ved, så er det vist verdens største vingummi, som man kan købe. Jeg kan snart ikke have mere. Det smager voldfrøder. Ja, det smager meget. Jeg kan ikke have mere. Det er fordi, det bliver sådan mega ulækkert. Ja. Nu må der tage 3 bidder. Han kan ikke slå mig. Jeg skal heller ikke have mere efter det her. Det bliver hurtigt for meget, det gør. Ja. Hvad synes I om Giga vingummi? Den var god. Den var god. Den var god smag, og den var stor. Og, så var den klam. Fuck, den blev klam til sidst, ja. Så 2 kilos vingummi, det er alligevel for stort. Ja, det er lidt for meget. Jeg henter ting nummer 7. Til den her ting, der skal jeg ud i bilen og hente den. For det her, det er den absolut største ting, jeg nogensinde har købt til en video. Så jeg er nødt til at, lukke øjnene, når jeg kommer ind. Ja. Okay, I må kigge. Hold da op. Wow. Hej, nye ven. Hvor høj tror I, den er? Må jeg lige prøve at stille op på en stol, så hold den. 3 meter. Hold, nej. Vent. Skal med ordentligt på det. Den står på på gulvet nu. Ja, og jeg retter hovedet. Sådan der. Ja. Er den ikke 3 meter? Den er 3 meter og 40 centimeter. Ah, men næsten 3,5 kilometer. Skulderredning. 3,5 kilometer. 3 meter. Åh, brækker hans ben, gør vi. Kæmpe bamsekrammer. Hvad tror I så en kæmpe bamse koster? 3.000. Åh, lige højt nok. Er det det? Ja. Koster den ikke mere end det? En kæmpe bamse på næsten 3,5 meter, den koster 1.700. Ikke mere? Det er også billigt. Ja. Hvor har du købt den her? Amazon. Hvordan kommer den her til? Bliver den simpelthen bringe, eller hvad? Når den kommer... Nej, den skal have en billet og alt muligt, for den kan komme med. Ja, den kommer med DSB. Når posten kommer med den der pakke, så er den pakket ind i sådan en kæmpe pose. Jeg tror, posten er sådan her, eller sådan noget, og så tyk her. Og så helt vakuumsuget. Så lige snart du åbner den der pose, så siger det bare puff, så flyver bamsen ud af. Synes jeg, den er fed? Ja. Mm. Den er mega fed. Med. Ja. Den kan man virkelig få brugt her drengenergi på. Jeg synes, det er den fedeste ting, der er værd til videre. Videre til den 8. ting. Sidste gang, der havde vi et kæmpe ølkrus. I dag, der har vi et kæmpe vinglas, som forhåbentlig ikke er gået i stykker den her gang. Nå, jeg skal bare lige have et glas vin i aften, piger. Vi fyldte op med kakaomælk. Ja! Hold da kæft, der er kakao, mand. Hvor meget kan der være i den der? 2 liter? Jeg tror, der kan være 2 liter. Skål! Skål! Det smagte her godt. Du har griftet, Bastet, har du. Jeg har fået for meget kakao. Det kan jeg godt forstå. Men det var meget godt. Ja. Men mere vellykket end det sidste krus, vi havde. Ja. Men det var også fordi, det sidste krus var i stykker. Lige inden vi går videre til den anden sidste ting. Hvis du kan lide de her videoer og godt kunne tænke dig at se mange flere af dem, så husk at trykke abonner lige hernede, hvis ikke du gør det i forvejen. Det sætter jeg super meget pris på. Og lad os så komme videre til den anden sidste ting. Den anden sidste ting, vi har, det er en kæmpe ballon. Hva? En gigaballon. Vi ses om måneden. Det her, det kommer til at tage alt for lang tid mundkraft. Jeg henter en hårtørre. Så prøver vi at fylde den op med en hårtørre. Prøv at lade den flyve. Wow, det giver tryk. Ja, det gør det faktisk. Flyv! Oh. Kan den blive større end det? Det tror jeg. Jeg prøver igen. Den er ved at være grande. Helt vildt for stor den er. Det der pulver derinde i, det fik jeg i øjnene. Vi prøver lige at se, hvor stor den kan blive, og så tror jeg, vi går ud samtidig. Prøv lige at se, hvor grande den er blevet, den ballon der. Der er den der bamse fra før, det er ballonen.
Jeg tror, du trænger, at der rammer kameraet på lov. Nej, så vælger din bokser ikke muligt næsten. Hvor stor den blev nu. Det var faktisk fedt, den ballon der. Så er det blevet tid til den absolut sidste ting i kæmpe version. Den sidste ting, vi har i kæmpe versioner for i dag, det er en kæmpe terning. Hvad slog han? 6. Nej! Nej! Det er bare en 6'er terning, det her. Prøv at se. Wow. Hvis I vælger et tal begge to, og den lander på det tal, som I siger, så må I give mig strøm med stødearmbånden på 20%. Har du tal i hovedet, Stoffi? Jeg siger 3. Nej! Yes! Hvad siger du, Molde? Jeg siger 3. Det var ærgerligt. 2. Men ja, jeg ved ikke helt, hvad man skal bruge en kæmpe terning til. Den er sat til 20 i strøm. 3, 2. Hvad synes I om en terning i kæmpe version? Lort. Den kunne slå nogle 6'ere. Ej, jeg synes faktisk, den er fed nok. Den kan vi sikkert godt bruge til et eller andet. Og det var den aller sidste ting i kæmpe versioner. Hvis I kunne tænke jer en aller sidste video med ting i kæmpe versioner, så husk at smide den her video et like, fordi så ved jeg, at I godt kunne tænke det. Og hvis I ikke allerede gør det i forvejen, så må I rigtig gerne gå herned og trykke abonner, fordi det sætter jeg super meget pris på. Moller, han har sin egen kanal, som jeg også ved, han vil sætte rigtig meget pris på, hvis I vil gå ind og kigge på. Og så håber jeg ellers bare, at I kigger forbi igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Kom nu i gang! Vi sidder og stille i 5 sekunder, så... Du får det til at lyde, som om det er en bedrift at sidde stille i 5 sekunder. Vi prøver at skabe fucking content nu. Så slap af. Hvad? Hvad du siger? Vi prøver at lave content. I to her.